Hamza Marcus! God Marcus! Super! Dick! God kæmpet Marcus! God kæmpet! Ja, det er flot, skat! God kæmpet Marcus! Bliv ved, vand! Bliv ved, Marcus! Marcus! God Marcus! Det er godt, Marcus! Det er godt, hold ved! Hold ved, Marcus! Super flot! Super! Super, super! Hold ved, Marcus! Hold ved den, Marcus! Du har hende! Du har hende, ven! Godt kæmpet, Marcus! Super kæmpet! Godt kæmpet! Godt, Marcus! Godt! Se. Godt, Marcus! Godt, Marcus! Godt kæmpet, Marcus! Godt, Marcus! Godt, Marcus! Det er godt, Marcus! Det er godt, hvad? Godt, Marcus! Godt, Marcus! Så, Marcus, så er det ud! Ja, det er godt, Marcus! Det er godt, Marcus! Det er godt! Ja, det er godt, Marcus! Du får hende fri! Ja, det er godt, Marcus! Du tager hende nu, Marcus! Det er flot! For hende nu. Det er super. Super, Marcus. Du har kræfter. Du har gode kræfter, Marcus. Du kan sagtens klare hende. Ja. Ja, lige præcis. Er du okay, Marcus? Er du okay? Super. Ja. Ja, det er godt, Marcus! Ja, det er godt, Marcus! Super, Marcus! Super! Hold hin! Hold hin! Hold hin! Det er godt, Marcus! Super, Marcus! Flot, Marcus! Hold hin! Hold hin! Hold hin! Hold hin! Yeah! Yeah! Ja, ja, godt. Super. Vinderen, super sejt. Marcus, du vandt sgu. Du vandt din finale, skatte. Må lige kigge der, kig lige. Hvordan ser en guldvinder ud? Var det hårdt? Ja. Dit første stævne, så vinder du guld, skat. Du er sat med sejt. Flot.